Hej folkens, velkommen til en blind overraskelse. Ved du hvad, jeg tror ikke engang, jeg behøver at introducere et kinderæg til jer. Det tror jeg, I alle sammen kender. Og jeg har også bare en anden ting, jeg dog er blevet overrasket med, at det har surprise mig med kinder surprise. Det koster 10,5 kroner for et enkelt et. Det er jo sindssygt. Normalt så plejer, jeg tror det kostede 6,5 eller noget andet før i tiden. Så det er jo blevet sindssygt dyrt. Så jeg har høje forventninger til det her kinderæg. Og hvis I nogensinde har prøvet et kinderæg før, så ved I, at tingene der er i det. Nogle gange er der faktisk nogle rigtig, rigtig fede ting, der faktisk virkelig er sådan, wow, det var faktisk fedt det der. Og andre gange, der er tingene noget, hvor man bare tænker, seriøst, er det bare det? Så skal vi se, om det her det er noget, der kommer til at være en rigtig, rigtig spændende ting, som kan få lov til at overleve. Eller om det her det bliver en blind overraskelse, som der kommer til at opleve gasbrænderen, og opleve, hvordan det er at blive en del par 100 grader varm. Så skal vi bare åbne op her og se. Nej. Ej, det er langt. Jeg har ikke spist sådan et her i sindssygt lang tid. Jeg tror, problemet er, at jeg aldrig nogensinde har været så meget for selve det der indeni. Jeg har altid mere ædt dem her for chokoladens skyld. Og så opdagede man Kinder Maxi, og så var man sådan lidt like, hey, der kan jeg ligesom få chokoladen uden alt det andet. Skal vi simpelthen ikke åbne den, uden at ødelægge den. Så, så. Ej, det klarede vi ikke, jo. Ej. Ej, det er altid godt med sådan nogle her. Det der, chokoladen er god med dem her. Det må man sige. Ej, det er den her rigtig kedelige type. Jeg ved ikke, om I ved det. Før i tiden, de her, det kunne skilles helt ad. Du kunne faktisk, hvis du trykkede på dem sådan her, så kunne du poppe den af. Og det kan du ikke længere. Og det er fordi, nogle folk, de gik og åd dem her. Så derfor er det nu blevet erstattet med sådan en her. Og det er sådan et øv, men nej, anyway. Skal vi se, hvad der er i, og se om det her, den er en fed ting eller ej. Læg lige der til siden. Det skal jeg nok æde senere, det der chokolade der. Okay, skal vi åbne og se, hvad det er. Hvad er det? Nej! Nej! Er det Kung Fu Panda? Det er løgn. Nej! Guys. Vi har fået en Kung Fu Panda. Okay. Vent lige. Står der noget på instruktionen? Kan man? What? Hvad er det, jeg gør? Jeg vender den rundt om sig selv. Skulle den her kunne et eller andet, der er en... Wait a second. Jeg tror faktisk, den her har en funktion, den kan gøre. Ja, den har. Det her bånd her sidder bare forkert. Nu skal jeg bare se. Det her bånd her, det skal man tage på fødderen her. Og det skal man sætte mellem det punkt der. Det punkt der. Lad os prøve at se her, hvis nu vi gør sådan her. Hvordan gør man det her med det her? Altså, jeg gør lige det her, det er markedet små børn, ikke? Like, hvordan gør man det her? Ja. Sådan der. Så nu ligger der et gummibånd på her. Så sætter vi toppen på. Så gør vi sådan her. Åh, den er fed! Prøv at se, det var sådan en... Okay. Det vil jeg sige, det var sejt, for i starten at tænke lidt med den her. Det er bare en figur af Kung Fu Panda, og så kan den ikke gøre noget som helst, og så den bare sådan lidt... Står bare her. Men det, den faktisk kan lave sådan noget, like... slag! Ej, hvor cool! Altså, jeg vil sige... Det er nok en af de federe ting, jeg har oplevet i et kinderæg. Fordi det er sådan noget, jeg kan godt lide det her, det faktisk har en lille funktion. Og ikke bare er, for eksempel, det er noget af det værste, man kan få et kinderæg. Det er et puslespil. Så den er faktisk sej, den her. Så, hey! I kan se, det er ikke sådan, at alt bliver brændt af i den her serie her. Men den her overlever rent faktisk. Og får lov til faktisk at komme til starten af kollektionen over interessante ting. Så, velkommen Kung Fu Panda til... Kung Fu Panda legetøjsting her til kollektionen over interessante ting. Nej, hvor fint.